Det er Bylder. Og er det pænt. Det ser jo helt sindssygt ud. Der er vildsvin derovre. Men der må vi ikke gå over. Det ser jo helt sindssygt. Der må vi ikke gå. Hvad er det for vildt? Jeg har aldrig set noget Det lige. var fordi tårnørnen formentlig ender som sted. Ja. Ja. Og den sidder så også over i sit træ. Den sidder over i træ. Nej, den sidder også over. Jeg kan godt lide kongeørnen. Der er 2 par kongeørn. Og det er der, hvor vildsvin er kendt. Og så også for den ene ovne. Det er jo vist noget hurtigt, jo. Og det er en stor ovn, ikke? Det er jo næsten op på 2 meter med det. Altså, Røde Glente, det ligger ikke 61-81 eller noget. Det er stadigvæk Det så. står en der oppe i lille ørnestørrelse. Altså, det er jo virkelig statsbelæggende, ikke også? Lange vinger. Og langt større på. Ja. Vildsvin om dagen gemmer sig inde under buske i tykninger. Den slags ting, ikke? Jo, for de ved jo, at de er en hapser. De skal være derinde. Der er simpelthen så mange spor af det. Ja, men altså, jeg kan se, at jorden er tyndslidt. Ja. Det er i bordet. Ja. På vej skal den. Den er tyndskidt. Øj, det er en god passage. Nej, der er været lidt ting. Det er meget. Altså, der kan du se. De forreste, og der er de bagerste. Og det samme her, ikke? Det her det er simpelthen vildsvinenes motorvej, der er her. Her fræser vi frem og tilbage. Hvilket nok tyder på, at de... Ja, de kommer op på skoven, De kommer op fra skoven, ikke? Og så søger de føde derude. Altså, de kan bare alt. De er fuldstændig kolde overfor, om der er forhindringer på vejen. Hvis der er vand, så svømmer de. Hvis de virkelig bliver tvunget til det, jamen, så kan de godt hoppe over hegn. Og hvis de kan komme til det, jamen, så løber de bare under hegnet. De kan komme frem over alt, hvor de gerne vil, de her vildsvin. Der er ikke noget, der kan stoppe dem. Hold du op, prøv lige at se her. Det er... Der har simpelthen været... Det er jo flået op. Jeg skal jo virkelig spare, hvis jeg skal gøre det samme. Jeg kan godt forstå de der botanikere, dem der er meget glade for planter, ikke også? Ja, de bliver lidt sparet, når de ser, Altså en orkidé, ikke? der var fuldstændig gennempløjet af vildsvin. Flået op. Vildsvinet er det, man kalder en nøgleart. Det er dyr, der skaber levesteder for andre organismer. Den graver trynen ned i jorden og vender jorden op. Og det vil sige, hvor vi har en normal skovbund, som sådan er helt lige og flad, jamen altså, så bliver den bullet og bakket. Og det betyder, at det er faktisk et bjerglandskab i miniformat. Ikke? Den øverste del af landskabet bliver pludselig sådan nogle små bakker, hvor der er lidt tørt. Og nede i bunden, så er der så vådt og fugtigt. Og det giver altså levesteder for en hel masse forskellige mikroorganismer og en hel masse forskellige liv i sådan en skovbund. Hold lige at se sådan en der. Mums. Nam nam. De vildsvin, der kommer herned, de kommer i løbet af aftenen, og så løber de herned. Så kommer de alle sammen ræsende herned, og så drøner de rundt her i nattetimer. Det her er ikke vidst noget. Friske rødder. Okay, det lugter faktisk godt. Af en eller anden årsag, så er vildsvin fuldstændig syge med bøgetjære. Så vi forsøger jo at plastre et træ til i bøgetjære, så det kan sprede duften ud i skoven, så vi på den måde forhåbentlig kan vække deres interesse og trække nogle vildsvin til. Ja, vi kan sagtens se det her udefra. Hvis du sætter os der, så sidder vi også i lægervæggen, så kan vi ikke... det er rigtig fint. Så giv vi det lige en tips tid, så ser vi, hvad der sker. Altså man går jo med adrenalin pumpende rundt i kroppen. Vi er så ekstremt spændte, vi er så tændte. Hun har. Det her, det er en helt rigtig opskrift på at finde et vildsvin om dagen. Jeg har altså nogle gange været vildsvin. Og 100 meter. Skal vi måske give det et sidste shot et andet sted? Jeg tror ikke, de kommer. Det er simpelthen dødfrustrerende, fordi vi har været tidligt ude, vi har fundet det rigtige sted. Der er sindssygt mange vildsvin, og vi kan bare ikke finde dem. Skal vi gøre det? Jo. Det er solen begynder også. Det er der, hvor man ikke må gå længere her. Ej, jeg tror sgu på det her, mand. Det var så godt. Det virker så rigtigt, det her. Ny plan. Ikke? Vi skal slå de her. Jeg stiger afsted. Begge hold beslutter sig for at komme til det private landmænd, fordi de ofte lægger majskorn ud til vildsvin i skovene, så de ikke ødelægger deres marker. Vildsvin ind i skove gør ikke særlig stor skade i virkeligheden på skovbruget. Det er ude på markerne, at de her vildsvin de kan ødelægge alt. Så det man gør, det er, at man skyder vildsvinene, hvis de viser ude på markerne og fodrer dem ind i skov. Det er sindssygt smart. Herrerne har fået lov at sidde i skoven ved Karsholms gods, og damerne leder ved Varnås Slot.
Det kræver total stilhed og natkikkert, hvis det skal lykkes at se dyrene i skumringen. Der er natugle, der tuder. Der kommer sangsvaner henover. Og altså, der er bare den vildeste stjernehimmel. Og lige pludselig så begynder det også at bevæge sig ind i skovbunden. Og man kan bare høre, der er noget, der grøffer rundt. Shit, en grustin, den er kommet ud fra højre. Og så får jeg bare det vildeste rush. De øffer bare rundt dernede og hygger sig og har det mega fedt. Og de er simpelthen så søde, man har lyst til at løbe ned og kramme på dem, fordi Det gør man. det er noget, der synes jeg har set. Den små, plettede, fantastiske grise. Ja. Ja, nu lyser den sgu af rød. Så sæt den igen.